Så du skræmmer livet af hende. Ja. Det sagde Aulon også. Det er svært at tage billeder på udtaget. Det er godt, at hun bare skal have lov til at sidde der og selv finde ud af det. Jeg tror, det er for mentalt for uhyggeligt. Ja. Hvad var det? Ja, den går ikke til. Det er det. Jeg troede, det var katten, du skulle tage billeder af. Gør jeg ikke. Lille skat. Nej. Det kan godt være, man ikke